Hej, jeg hedder Mads. Jeg er fra Klamsdal, og det er mega fedt at være på Langeland. Vi har det bare mega fedt. Jamen altså, det der er fedt ved at være her, det er det, man kommer tilbage og er sammen med alle sine gamle kammerater. Det er nøjagtigt ligesom at være tilbage på efterskole, altså. Vi har det bare mega fedt. Det med, at man bor i København og man bor i Sønderjylland, det er sgu lige, vi kommer tilbage, og vi har det pisse sjovt. Det fede ved at være her, det er, at vi har vores Partido Exido, hvor vi holder alle vores efterskolefester. Og vi vil være til masse battles, hvor vi kæmper mod alle de andre efterskoler. Det er fandme med til at gøre det til en meget fed oplevelse, det her. Jeg har taget med og vist. Okay, det er vores Partido Exido. Det er her, vi holder alle vores fede battles. Har alle de fede fester. Det viser jeg det. Fester! Det er herinde, vi holder vores fester, spiser vores morgenmad. De kan jeg klart anbefale, at man køber morgenmad med, for det er altså klart en fordel. DJ'sene står heroppe. Vi har den fedeste fest herinde. Herude, der har vi det er herude, vi har vores tribune. Vi har alle vores battles her. Så sidder vi rundt omkring efterskolerne her. Spiller beerpong. Vi har det bare mega fedt her. Det er det fedeste. Vi ses det næste år for langt.